Jeg synes, når jeg kigger på WeLoven, at den kan bidrage til at få en fornemmelse for vores patienter af at vende tilbage til en bedre gangfunktion, men også at få nogle flere såkaldt kilometer under fødderne og få bevæget sig noget mere, fordi den giver en lettelse i dagligdagen, når de skal gå. Jeg hedder Merete Olesen. Jeg er fysioterapeut. Jeg arbejder her på Vejle Fjord Rehabiliteringscenter og har tidligere en del erfaring inden for det her speciale på stedet med senhjerneskade. Jeg tror, at patienterne ret hurtigt vender sig til at gå med WeLoven, og ret hurtigt bliver glade for den. Den største styrke ved WeLoven, det er, at den giver en støtte samtidig med, at den følger med personen. Jeg tror, min erfaring det er, at de siger, at den er lidt mindre, den er lidt mere fiks. Man ser måske lidt mindre syg ud, fordi man også får et bedre gangmønster, men også, at den er lidt sporty i looket i forhold til en rollator med kurv og sæde og sådan. Altså, den er lidt smartere.